så er vi på New Zealand, ud for en by, der hedder Kokoro. Vi ser hundredvis af delfiner. Det er en lidt utraditionel indledning i dag, kan man sige. Men det dyreliv er simpelthen bare fantastisk. Prøv lige at kigge ned en gang her. Følge vores lille ven her. Vi er på vej op mod byen Blenheim. Det er den nordlige del af Sydøen på New Zealand, som også er vindistriktet. Deroppe ved Marlborough ligger et yndlingsbryggeri, som hedder Cloudy Bay, som laver den bedste Sauvignon Blanc i verden, i min bog i hvert fald. Deroppe skal vi op ved Blenheim skal møde Søren Eriksen. Søren Eriksen er professionel pokerspiller. Har vundet så mange penge, så han nu kan åbne sit eget bryggeri. Bryggeriet har kørt, og bryggeriet har han kørt i nogle år nu, og den har vundet anerkendelse som det bedste bryggeri i New Zealand. Bryggeriet hedder 8 Wyatt, så vi, jeg kunne forstå på det. Nu vil vi se, om det er rigtigt. Ej, hvor er det fantastisk det her. For et øjeblik siden så vi en stor sperm whale. Ja, det er svært at løsrive sig fra det her, fordi det er simpelthen så fantastisk. Det er en af de største naturoplevelser, jeg nogensinde har haft. Vi snakker hundredvis af delfiner her. Så lige nu og her kan man sige, who cares about iværksætteri. Jeg gør ikke lige nu i hvert fald. Men ikke desto mindre, så skal jeg til at løsrive mig, fordi vi har en aftale med Søren Eriksen, og vi skal op og se hans bryggeri og smage noget øl. Og Søren, jeg er ked af at sige det, jeg tror ikke, det bliver en større oplevelse end det her, fordi det her, det er godt nok fantastisk. Vi hænger lige på et øjeblik, og så må vi se, om ikke Søren han dukker op. Måske ikke lige herude, men når jeg tænder kameraet igen, du får lige lov til at blive hængende lidt endnu. Hi, Søren Eriksen. Perfect. Hej Søren. Martin. Martin. Godt at møde dig. Det er Emma, det er Mads og det er Camilla. Min kone, som agerer fotograf i dagens anledning. Så er det her, du låner faciliteter? Ja, det er det. Ja. Der er en fandens masse øl. Iron er stedet. Ah, okay. Det er derinde, magien foregår. Ja, ja. Kom langt. Som I sikkert ved, så laver man øl af malt. Det har jeg sikkert hørt. Ja. Og det ser sådan noget. Så det er bare byg, der er blevet maltet. Byg blev maltet, hvad vil det sige? Kort fortalt, så maltningsprocessen, det går ud på, at de tager byggen, og så gør de det vådt, og så begynder det at spire. Og så snart det begynder at spire, så stopper de processen igen ved at tørre det ud og riste. Ja, ja. Så de varmer det op og tørrer det ud, og så stopper spiringsprocessen. Mm-hmm. Men det, der sker i spiringsprocessen, er, at kornet udvikler en masse enzymer. Og de enzymer skal vi bruge senere. Eller lige om lidt. Ja. Vi er der næsten. sådan får vi det. Og så kører vi det igennem vores mølle. Du kan prøve at smage, hvis du vil. Det er svært at definere. Smager rækker. Smager korn. Ja. Ja, det kan man putte i mysli eller et eller andet. Ja. Sådan lidt mysli-agtigt, ja. Så kører vi det igennem møllen. Vi vil ikke lave mel ud af det. Vi vil bare knuste let, fordi vi skal bruge skallen. Ja. Det er vigtigt, at skallen er intakt. Ellers så får vi problemer senere. Okay. Så vi meler det bare sådan rigtig let. Det knuser det bare en gang, samler det op på den anden side, og så mixer vi det herinde med varmt vand. Så herinde har vi en kæmpe stor grød kørende. Jeg har 700 kilo malt herinde,
Så det er noget af en havregrød. Det står og blander, eller? Vi blander det op med over. Hvad gør I det her? Håndkraft. Du kan prøve at gå op og se, hvis du vil. Gå op og se. Nu kan du bare arbejde, kære venner, ikke? Det er lidt svært at se nu, men der er sådan en grød hernede, ikke? Det går okay. En af gangen. Forsigtigt, ikke? Hvor tit skal I gøre det? En gang om dagen. Kun en gang om dagen? Ja, en gang per bryg. Okay. Og det, der så sker herinde, er, at enzymerne, som vi har fået lavet i maltningsprocessen, det omdanner stivelsen i kornet til sukker. Stivelse er bare en lang kæde af sukker, og så hakker enzymerne stivelsen op, og så får vi sukker. Og det sukker, det er vigtigt, at stivelsen bliver omdannet, fordi ellers så kan gæren ikke gære det. Gæren kan ikke gære stivelse, men det kan gære sukker. Og det vi så gør nu er, at vi tilsætter varmt vand fra toppen, og det siver så ned igennem kornet. Og nede i bunden er der en falsk bund, som vi kalder det. Så det er bare et gulv, hvor der er huller i. Og sukkervandet flyver så igennem og samles op på den anden side. Og så skyller vi med varmt vand for at få alt sukkeret ud. Og så samler vi det op her i kilden. Det er lidt svært at se dernede, der er måske lidt mørkt. Men som vi kan se, så er der et varmelegeme dernede. Så når kedlen er fuld, så tænder jeg for varmelegemet og koger øllen. Og det koger jeg en time, og jeg tilsætter humle i kedlen for bitterhed og for smag. Mm. Det er fint. Så det er bare det? Cirka. Halvvejs. Halvvejs. Vi cirka halvvejs med. Når det står kogt i en time, så tager vi det ud af kedlen igen. Og ja, grundlæggende kører vi det igennem den her ting, som er en varmeudveksler. Og det der sker, det er, at koldt vand kommer ind på den ene side, og varmt øl kommer ind i den anden side. Og på den anden side kommer der så koldt øl ud, og varmt vand på den anden side der. Mm. Og det vand, det gemmer vi så til det næste bryg, fordi vi skal bruge varmt vand til at lave vores grød her. Eller mæsk, tror jeg, de kalder det på dansk. Ja. Så vi køler øl ned til 20 grader, og tager det igennem slangen her. Og ind i en gærbeholder. Eller hvad kan man kalde det? En gæringstank. Mm. Gæringstank kan man kalde det. Så vi, ja. Efter øllet er blevet kølet ned til 20 grader, putter vi det her ind i, tilsætter gæren, og gæren spiser sig alt sukkeret og laver alkohol i stedet for. Mm. Så det spiser sukker og laver alkohol, og i den proces, der sker der også en masse smagsreaktioner. Så der er en masse biprodukter fra gæringsprocessen, som giver øllet smag og fylde. Og det tager cirka en uges tid. Vi lader det sidde en uge mere for ligesom at udvikle sig og lære lidt. Så køler vi øllet ned og filtrerer det. Og mens vi filtrerer det, så tilsætter vi også kulsyre, så det får brus. Så derfra er så flasken med det. For det øjeblik, du starter, til du står og har det på flaske, hvor lang er den proces? Cirka 3 uger. 3 uger, det kommer an på, hvilken øl der. Ja. Men 3-4 uger på. Ja. Det er relativt hurtigt i forhold til vin. Ja. Ja. Og vi kan gøre det hver dag. Hver dag hele året rundt. Hvorimod, hvis du laver vin, der har du 1% om året. Hvor kom interessen for øllet, bortset fra at drikke det selvfølgelig bare? Jeg var hjemmebrygger i et par år, og så besluttede jeg for at blive professionel. Ja, så du eksperimenterede med at lave noget der, og det blev okay, eller? Ja, well, det synes jeg i hvert fald selv. Men, Det var mens du boede i Australien, du lavede det? Ja, jeg startede mens jeg boede i Australien, ja. Ja. Men det var kun cirka et halvt år, vi boede i Australien, mens jeg gjorde det. Okay. Og så flyttede vi til Auckland derefter. Ja. Skal vi sætte os ned et eller andet sted, eller
Har du tid, eller skal vi vente, eller? Ja, det er lige okay, par ting, jeg skal lave af og til, men vi kan sætte os udenfor. Okay. Jamen, tak så meget, fordi vi måtte komme forbi her på bryggeriet her. Jeg ved ikke, hvor meget man kan se med kameraet, den måde kan man se. Vi har jo lige haft en lille introduktion og ikke andet. I har fået et minikursus i at brygge øl, så, så nu bliver vi så meget klogere. Ja, jeg håber, I har lært noget. Jo, jo, bestemt. Sig mig, kan du ikke lige fortælle, hvordan fanden du endte op her? Min kone er New Zealander. Okay. Så jeg fulgte efter hende. Men du startede i Danmark, ikke? Er det noget med, du spillede poker? Nej, jeg startede i Danmark, og jeg har spillet poker stort set hele mit liv. Siden jeg var 11-12 år gammel med gutterne. Mm. Og da så hele internet-pokerboomet kom i gang, så der var vi med i det, kan man sige. Så jeg har spillet online i mange år. Mm. Jeg har aldrig rigtig vundet store penge på det, men jeg har levet godt, da jeg spillede poker. Så det gjorde jeg også, mens jeg var studerende, hvilket gjorde, at jeg kunne rejse lidt mere end de fleste andre studerende. Og så jeg lavede et praktikophold på den danske ambassade i Bangladesh. Hvad var din uddannelse, hvis du havde? Min uddannelse er biokemi, okay. Men jeg havde en sideuddannelse i erhvervsøkonomi. Mm. Det var cirka en tredjedel split mellem de to. Og det var så det var erhvervsøkonomien, jeg var i Bangladesh med. Sådan lidt langt ude og søgt, men jeg ville gerne ud at rejse, så der tog jeg ned. Og der mødte jeg så min nuværende kone. Mm. Det var tilbage i 2003. Det må have været 2004 eller 5, det kan jeg næsten ikke engang huske det længere, tog jeg så til Australien for at færdiggøre min uddannelse og være tættere på New Zealand, hvor hun stadigvæk boede. Mm. Så jeg havde et semester i Melbourne, og derefter tog jeg et år til Perth, hvor Monique også kom med over. Og der boede vi så et år, mens jeg færdiggjorde min kandidatuddannelse. Mm. Og da jeg så var færdig med det i efteråret 2006, må det have været, flyttede vi så til New Zealand, og vi har været siden. Og så startede du bryggeriet der? Jeg var hjemmebrygger på daværende tidspunkt, og jeg arbejdede, jeg havde et deltidsjob på Universitetet i Auckland, hvor jeg lavede research på søpindsvin. Mm. Så jeg studerede proteinerne fra søpindsvin. Mm. Det kunne have været hvad som helst, men nu var det søpindsvin. Jeg havde ikke noget med søpindsvinet at gøre. Jeg kiggede bare i mikroskopet og lavede diverse tests. Hjemmebryggerhobby tog så fart på daværende tidspunkt. Og så i 2008 besluttede vi os for, at vi ville starte vores eget bryggeri. Og så for at få lidt erfaring, fik jeg så et job her på Renaissance Brewing. Bare for at få lidt erfaring og finde ud af, hvordan man brygger øl på en kommerciel skala, ikke kun i køkkenet. Det var meningen, at vi skulle være her i 3 måneder, men nu har vi været her i 3,5 år, så det tog fart derfra. Hvis vi prøver at gå tilbage, hvad sagde venner og familie, da du ville flytte til udlandet? Det var aldrig rigtig sådan en beslutning om, at nu flytter jeg til udlandet for altid. Det var, nu tager jeg til Australien et år. Det er jo fint nok. Nu tager jeg over til New Zealand, der bor Monique, og så, ja, så det er bare måned efter måned blev det bare til år efter år, og ja, det var aldrig, jeg har aldrig decideret taget en beslutning, at nu emigrerer jeg. Mm. Det har bare udviklet sig sådan. Holder du stadigvæk kontakt med venner og familie? Og Ja. Jeg havde stadigvæk venner og familie. Min mor, far og min storebror var herovre til jul, og før det var min kammerat og hans kæreste herovre. Så ja. Hvad med visum og sådan noget? Hvordan har du fået det? Er det fordi, du blev gift med din kæreste, eller hvordan fungerer det? Det for de newzealandske myndigheder gør det ikke nogen forskel, om man er gift eller ej. Okay. Men det er gennem hende, jeg har fået min visum, ja. Jeg kunne godt have søgt efter at få et arbejdsvisum baseret på min uddannelse osv. Og det ville jeg formentlig også have fået, men det ville have været sværere. Det ville have taget længere tid. Er det svært at få et visum til at bo? Nej, det er forholdsvis nemt, tror jeg. Mm. Altså, det var meget nemt for mig her. Alt jeg skulle gøre, var bare at bevise, at jeg havde været sammen med Monique i mere end et år. Og så giver de mig et visum.
Så det er meget nemt. Var der nogen fornemmelse af, hvis man kom som dansk iværksætter uden tilknytning til New Zealand og ville starte en business? Ja, her, hvordan, om det tror jeg er meget nemt. Ja. De vil meget gerne have iværksætter hernede, og specielt hvis du, hvis du har en uddannelse eller erfaring, eller kan bevise, at du har en god idé eller et eller andet. Mm. Det er helt sikkert noget, de kigger på. Der er mange udlændinge her, som der ikke er gift med newzealændere. Ja. Så det er forholdsvis nemt for udlændinge at komme ind. Hvordan er det at bo i New Zealand i forhold til Danmark? Hvilke forskelle skal du få øje på? Det er mere afslappet. Det er meget mere laid back. Der er ikke så mange regler, man skal følge efter og så videre. Der er meget færre mennesker. Der er kun 4 millioner mennesker, og landet måske, jeg er ikke sikker, men det er i hvert fald mindst 4-5 gange så stort som Danmark. Mm. Så der er mere plads at brede sig på. Jeg kan godt lide det. Ja. Folk er meget venlige. Jeg synes, mentaliteten passer meget godt til den danske mentalitet. Vi er cirka på samme bølgelængde. Ja. Det er meget nemt for mig som dansker at bo i New Zealand. Altså kulturelt er det sådan lidt samme humor og så videre. Ja. Hvad med sådan noget med venner? Og snart har du fået venner her? Ja, ja, ja. Det er ikke noget problem? Nej. Altså, du møder mennesker, hvor du kommer hen, og så går det jo bare derfra. Mm. Er det noget, du savner fra Danmark? Venner og familie. Og sild. Men ellers, nej. Jeg har ikke nogen... Jeg savner ikke rigtig Danmark som land. Mm. Jeg kan godt lide at komme hjem, men jeg kan bedre lide at komme tilbage. Mm. Men ja, venner og familie kunne jeg godt tænke mig at være tættere på i hvert fald. Mm. Så du kommer ikke hjem til Danmark igen, eller hvad? For at bo? Mm. Jeg vil aldrig sige aldrig, men det er ikke noget, jeg har nogen planer om, nej. Mm. Hvad skulle der ske i Danmark, før det skete? Ikke noget. Det er ikke, altså som sagt, det er ikke et bevidst valg, jeg har lavet om at immigrere. Det er bare noget, der er sket. Så hvis vi får lyst til at bo i Danmark, så flytter vi hjem til Danmark. Men ja, som sagt, en kone i New Zealander, det får vi helt ærligt. Det bliver nok meget svært for hende at få opholdstilladelse til Danmark, så vidt jeg kan forstå på reglerne nu til dags. Så det vil i hvert fald være en barriere for at komme tilbage. Men altså, vi har det godt her. Why? Men altså, vi er heller ikke fast besluttet på at bo i New Zealand resten af vores liv. Vi er meget interesserede i at flytte til et andet land, hvis muligheden byder sig. Ja. Der er sådan en fyr her, der hedder Dennis Fantoni, som skrev sådan en besked til mig på Facebook. Han skrev, Ed White laver fantastisk øl. Jeg har smagt en del 7.800 plus. Det var ikke så let. Forskellige øl har han smagt. Og der var noget, jeg lagde mærke til, og blev overrasket over, at Ed White laver en hammerende god øl, som at han bemærkede ud af alle de her, og han skriver, at Edward har lavet øl, som deres potentielle lokale kunder ikke anede, de har løst det. Det må være et eksempel på, at man kan skabe sit eget marked ved simpelthen at levere et produkt, der er bedre, end forbrugerne har fantasi til at forestille sig kunne være. Jeg tror ikke, nu sælgerne har råbt, vi vil have aggressivt brygget gourmetøl, og så kom bryggeriet. Det var en iværksætter, som skabte et unikt produkt, og så fandt folk ud af det selv, det var for lækkert. Det er modigt for ham til at forklare fantombrygger forretningsmodellen. Nu er vi allerede ude i noget, jeg fatter ikke meter af det her. Det er det med 7.800 øl, han har drukket, det forstår jeg heller ikke. Nå, der er mange, hvad jeg vil kalde ølnørder, og jeg var selv en af dem, så det er ikke noget, jeg har noget negativt against. Men ja, de drikker rigtig mange øl, rigtig mange forskellige øl. Det er ikke sådan, de sidder sådan ned og drikker en kasse Carlsberg. De drikker på en aften, hvor de drikker 7-8 forskellige slags øl og deler med sine venner for at prøve alle mulige forskellige slags øl. Så hvis han har drukket næsten 8.000 forskellige øl, så er han nok en af dem. Ja. Jeg ved, at der er et site, der hedder ratebeer.com, hvor du kan logge på, og så kan du... ja, hvad hedder det på dansk? Du kan rate øllen. Ja, som review. Ja, præcis, ja. Så du kan sige, sådan ser den ud, sådan smagte den, og sådan lugtede den, og hvad synes du om? Og der ved jeg, der er nogen der på det site, der har 20.000 forskellige øl, som de har drukket og smagt og lukket på og skrevet deres mening om.
det er mange øl. Det er mange øl, så ja. Hvis 7-8 per aften, ikke, så skal man skifte. Ja. Det tager sgu et godt stykke tid. 7-8 år i hvert fald. Men det der med, hvad det der fantombrygger, hvad er det? Fantombrygger har jeg ikke hørt før, men han mener nok kontraktbrygger. For det jeg laver her er, at Renaissance ejer bryggeriet. Jeg arbejder for dem som brygger, og så brygger jeg så mit eget øl på deres, på deres udstyr, når de ikke selv brygger deres. Det kaldes også nomadebrygger, fordi at, ja, du... generelt set, så dem, der er nomadebrygger, de brygger på fisk for forskellige bryggerier. Mm. Og de laver som regel ikke øllen selv. De får bryggeriet til at lave det øl, som de gerne vil have. Og dem er der mange af. I Danmark er der mange af dem. Og i New Zealand er der også rigtig mange, der popper op. Det er også meget god mening, altså hvis produktionsudstyret ikke bliver brugt hele præcis, tiden. Ja. Ja. Der er ikke nogen grund til at købe mere rustfrit stål, end landet har brug for. Nej. Så hvis det alligevel bare steder der, så kan man lige så godt bruge det. Mm. Og det er også godt for Renaissance selvfølgelig, fordi at jeg betaler jo selvfølgelig for at bruge det. Ja, det er klart. Så de får indkomst på den måde også. Men nu tænker jeg lidt på, med hensyn til vin for eksempel, så er det jo meget ofte den måde, man bygger brandet op omkring vin. Så ser man sådan en vingård, og man ser vinmarkerne, og så er der sådan en eller anden miljø omkring gården og familien og historien og alle de ting. Det må være svært, når man leger sig ind hos andre, ikke? Eller det er måske skideligegyldigt? Nej, det har du ret i. Men i sidste ende er det jo kun produktet, der handler om. Alt det andet er bare... Det er meget charmerende. Det er meget charmerende at have sin egen vingård. Det kan være en del af en branding-strategi. Præcis. 100%. Jeg har det så lidt bedre end de fleste andre kontraktbrugere, fordi at jeg selv arbejder her. Så jeg laver selv øl. Og jeg tror, det er det vigtigste, at jeg selv får fingrene ned i det, og jeg laver selv arbejdet. Man kan også sige, altså, om du bruger det ene eller andet stålkar. Ja, præcis. Ved, altså, hvem der ejer det, er sådan set lige meget. Ja. Efter min mening. Nå ja, men det forstår det. Jeg kan sagtens se det smarte i det, og sådan, men jeg sidder bare og tænker, at du ved, altså meget, altså, når alt kommer til alt, jeg er fuldstændig klar, og der er selvfølgelig enorm forskel på øl, ligesom der er på vin og på alle mulige andre ting og sager. Men vi kommer ikke udenom grund til, at Carlsberg for eksempel sælger meget øl. Det er fordi, at de er hammerne gode til at brande sig. Ja, altså, ja. Ikke? Og det, mener, det må vel også være en del af dit game, at skulle differentiere dig fra Carlsberg. Jeg er godt klar over, at din øl smager sikkert ikke ligesom en Carlsberg, men Carlsberg kunne jo sagtens brygge sådan øl, hvis de ville jo. Ja, de laver også nogle gourmetøl, der Ja, tak Gud for, at de ikke vil lave godt øl, fordi så vil vi jo godt nok være på spanden. Men altså, det er jo nok noget at gøre med det, ligesom din marker der sagde før, at den almindelige person ikke, er nok ikke så avanceret i sin smagsløg, og vil egentlig mere tilfalds til at drikke en fesen øl, fordi en pige med store bryster har stået med den i en reklame, end det andet. Og det er vel der konsumentmarkedet ligger, ikke? Ja, ja. Også prismæssigt, det går ud fra, at din øl er dyrere end gennemsnittet. Meget dyrere, ja. Ja, altså det er helt sikkert en anden målgruppe, man går efter. Man går efter en altså, ølnørden er en gruppe. Men det er en forholdsvis lille gruppe. Ja, den kan du ikke leve af, hva'? Nej, den kan du ikke leve af. Så den næste gruppe er så folk, som der gerne vil have lidt mere ud af det. Som du selv sagde før, som der ikke vil spille kalorier på en Carlsberg. Men hvordan, altså, da du startede op med at lave øl, satte du så bare ned og sagde, nu vil jeg lave en øl, jeg selv smager hammerne godt, eller fandt du en målgruppe og sagde, der er et hul i markedet, der mangler den type øl, og jeg mener, den her type mennesker, der har de penge, har råd til at købe den, eller hvordan Nej, jeg vil bare lave den øl, som jeg selv gerne vil drikke. Ja. Det var sådan, det startede. Altså. Hvis jeg havde haft mit eget bryggeri, så blev jeg jo nødt til at kigge på, hvordan kan jeg sælge nok øl til at holde det her ved lige. Men eftersom jeg ikke havde mit eget bryggeri, så kunne jeg bare lave det øl, som jeg selv synes smagte rigtig godt. Så smager folk det, og de kan lide det, og så laver man mere af det, og laver forskellige slags. Så opbygger man en fangruppe, kan man kalde det, som der kan lide en øl. Så folk, det er ikke dig, der opsøger folk, det er mere folk, der opsøger dig. Ja. Altså, det er sådan noget med, så er der en, der finder den, og så drikker han sig, kæft, det er et godt glas øl, det her. Og så er der et par venner, der også synes det samme, og sådan viralt spreder det, og så kommer der lidt reviews på nettet og lidt forskelligt, så begynder folk at bestille og købe og sådan noget. Ja, mund til mund marketing, kan man kalde det. Ja. Altså, vi har, til dato har vi ikke brugt en eneste dollar på marketing. Det har alt været, altså jeg har et Facebook-site og et Twitter-site, og så et website, men ellers er det den eneste form for marketing, vi har. Så det er ikke noget, vi bruger penge på. Vi, vi,
Vi er afhængige af, at folk drikker øllet og kan lide det. Hvordan solgte du så de første? Altså, hvordan får man så hul på den bylde der? Det første øl solgte jeg simpelthen bare til en bar i Wellington, sådan, der har en masse mikrobryg, og det var utrolig nemt. Det var bare en e-mail, og så siger de, ja, send en palle fustasia over, så sælger vi det. Og ja, så gik det bare slag derfra. Fik du så penge med det samme, eller først, da det var solgt, eller hvordan lavede I aftalen? Som regel i New Zealand, der er det baseret på, at kunden betaler måneden efter. Så okay, så du stiller, og det der ikke bliver solgt, det kan du tage med hjem igen? Eller? Ja, det sagde jeg. Altså, hvis ikke de sælger, så tager det hjem igen. Ja. Men det gjorde det så heldigvis. Ja. Og hvordan gik det så? Altså, så fik du den, altså så e-mailede du bare forskellige bar og så videre, eller hvordan? Vi har en distributør i Christchurch, som der meget hurtigt tog over. Ud af det første batch stod han der allerede. Det første salg lavede vi selv, men så tog han over, og han har lavet alle vores salg til dato. Okay, så der er simpelthen en form for agent, eller noget, kan man sige? Han arbejder med stort set alle mikrobryggerier i New Zealand. Vores bryggeri og et andet bryggeri er de eneste to bryggerier, som der kun bruger ham i hele New Zealand. Så han er vores landsdækkende distributør. Mm. Og ja, så vi kunne ikke have gjort, hvad vi gjorde uden ham, fordi jeg er ikke nogen salgsperson. Jeg har ikke lyst til at gå ud og sælge øllet. Du er ølnørd. Ja, jeg vil bare lave øllen, og så vil jeg ikke have mere med dig at gøre efter det. Okay. Så det er meget, meget få salg, vi har lavet selv. Det har vi folk til at gøre. Hvor, du sælger din øl her lokalt, men hvor sælger du ellers? Over hele New Zealand. Vi eksporterer til Australien, Danmark, USA. Og vores danske importør sender det også videre til England, Frankrig, Tyskland, Norge, Sverige. Og det er altså en, du selv har fundet, eller er det igennem ham med din agent? Eller? Vores danske importør er faktisk et bryggeri, som der er meget ligesom os selv. De er også en kontraktbrygger, eller fantombrygger, som din kammerat der kaldte det. Mikkeler hedder de. Ja. Så de importerer det, og så sælger det bare gennem deres eget netværk. Okay. Hvad er det? Er det kun fustage, eller er det også på flaske? Det er også på flaske, ja. Okay. Vi sælger mest på flaske. Måske i hvert fald 75% er på flaske. Okay. Og så bliver det sendt i container hjem til Danmark? Ja. Okay. Ja. Skal vi se en gang her. Altså, i Danmark er min opfattelse klart, at de store bryggerier prøver at holde de små ude. Altså, der er jo et vist antal tarpaner i sådan en bar, jo. Ja. Jeg har hørt historier, og det kan være rigtigt eller forkert, men jeg tror, det er rigtigt. Hvordan er at sådan nogle som Carlsberg, de fjerner folks markedsføringsbidrag og laver fiddlyhut og alt muligt andet, hvis de tager nye bryggerier ind, og så basalt set laver ting og sager, man ikke burde. Ja. Er det noget, du oplever også? I New Zealand virker det på den måde, at det er ikke lovligt for et større bryggeri at have et monopol. Ja, det er heller ikke i Danmark. Nej. De ejer som regel hanerne. Så det betyder, at bryggeriet har betalt for at få hanerne ind, og derfor er det kun deres øl, som der må sælges på de haner. Mm, mm. Sådan set er det fair nok. Altså, de har betalt for udstyret, så deres øl skal køre igennem det. Men det virker som regel på den måde, at det er en 10-årig kontrakt, som barn skriver under på. Og så når de 10 år er op, så ejer de selv hænderne, og så kan de køre igennem, hvad de vil. Og der er mange, da vi startede for 2,5 år siden, var der meget, meget få ledige hænder, frie hænder, kalder vi dem, rundt omkring i landet. Mm. Men eftersom de her kontrakter, de begynder at ophøre, og bare ejeren finder ud af, at der er faktisk andre muligheder her. Vi behøver ikke gå til de store bryggerier. Så underskriver de ikke en ny kontrakt, og så kan de bare servere, hvad de vil. Mm. Det er som regel er det mest det masseproducerede øl, fordi det er selvfølgelig et større marked for. I New Zealand er det, ja, så New Zealand er det måske, vi har måske ca. 5% af markedet til de små bryggerier. Og så 95% er så de store. Så du er en af dem, der dækker det 5% marked? Ja. Ja. Men er det ikke fristende at begynde at lave noget øl, der går bredere ud så? Jo, men vi har ikke plads til det. Jeg brygger på højeste kapacitet. Jeg har ikke plads til at lave mere. Okay.
Vi er begyndt at outsource vores mest populære øl til et større bryggeri op i Auckland. Så det giver mig så lidt mere plads til at lave de øl, som jeg rigtig gerne vil lave. De bruger på licenser for ja. Dig? Eller nej, altså, jeg betaler dem for okay. brygte, og så ejer jeg ølen bagefter. Og det smager det samme, så kan de gøre det på den rigtige måde så? Ja, de første par gange fløj jeg derop og brugte øl med dem og viste dem, hvordan jeg vil have det til at blive gjort. Og jeg kan ikke selv smage forskel. Mm. Så det tror jeg heller ikke, vores kunder kan. Og de laver det bedre. De er mere professionelle bryggeri, så kvaliteten og holdbarheden, specielt holdbarheden, bliver bedre af at blive brygget på bedre udstyr. Okay. Hvor lang tid tog det, før du startede, til du følte, at nu fungerer det her? Det var forholdsvis hurtigt. Det var ikke mere end maks et halvt år, før vi var rimelig sikre på, at vi havde gang i noget der rigtigt. Og altså, ja, og vi gror, vokser stadigvæk med stor hast. Så ja, det er svært at følge med. Tror du kunne gøre det samme i Danmark? Jeg tror ikke, jeg kunne gøre det samme i Danmark lige for tiden, fordi at der er rigtig, rigtig mange mikrobryggerier i Danmark. De vil også være på røven hele banden, synes jeg, jeg kan læse. Der er mange af dem, så vidt jeg kan forstå, er der bare for mange af dem. Og markedet er ikke stort nok til at vedligeholde dem alle sammen. Så derfor begynder de at gå ned ad bakke igen. Hvorfor tror du, der er sådan en trend med mikrobryggerier? Fordi det smager bedre. Nu tænker jeg på folk, der starter dem op. Altså, hvad er det, der får folk til at gøre det? Det er som regel næsten 100% af gangene er det hjemmebryggere, som bare har så meget. De har så meget lidenskab for at brygge øl, at de betyder sig for at gøre det på en kommerciel skala. Mm. Og det er forholdsvis nemt. Altså, det er ikke high tech. Du behøver ikke nogen uddannelse som sådan, hvis du har brygget øl derhjemme i garagen en gang om ugen de sidste 2-3 år. Det er også noget, hvad man kan købe, altså det der kinesiske bryggeri for 100.000 eller sådan noget lignende, kan der få... Det bryggeri, vi har her, er lavet af gamle mejeritanke. Ja. Så det er bare... Det er forholdsvis nemt at lave. Du skal bare kende en, der kan svejse, så kan han svejse op en tank. Det er en forholdsvis nem forretningsmodel at komme ind i. Men det er en forholdsvis svær forretningsmodel at køre med profit. Så det er derfor, at der er mange, der kommer ind i det, men så er der også mange, der falder af igen. Mm. Ja, fordi det er jo ikke kun at brygge god øl, det er jo også et andet sted. Nej, du bliver nødt til at få det ud til kunden. Og, ja. Ja, for ellers så... Men kan du, altså, hvis du kun skulle lave det, og ikke gå til hånden med de andre ting, kunne du leve af det i dag? Ja, det kunne jeg sagtens. Mm. Ja. Og du har ikke overvejet at gå ud og lave dit eget et andet sted? Altså som sagt, så er vi jo ved at løbe tør for kapacitet her. Så på et tidspunkt, så bliver vi nødt til at gøre et eller andet. Og det første skridt, det er så outsource, som vi har gjort. Og vi vil nok gøre lidt mere i fremtiden. Men på et tidspunkt, så er det jo klart, at på et tidspunkt brygger vi så meget øl, så det vil være billigere for os at have vores eget bryggeri. Så på det tidspunkt, så er det i hvert fald helt sikkert noget, der skal overvejes. Mm. Det er jo en stor investering at gå ud og gøre det, og det er også en stor investering i din tid. Det tager lang tid at bygge noget op fra grunden. Så det er noget, som jeg prøver at undgå at gøre det. Men på et tidspunkt, så bliver det nok så åbenlyst, at jeg bliver nødt til at gøre det. Men det er ikke en drøm, du har som sådan? Altså, det var altid en drøm, jeg havde til at starte med. Det var derfor, jeg kom i gang med det. Men da jeg så begyndte at arbejde her, jeg kunne se, at det, altså, man skal sælge rigtig meget øl, før at du har nok til at vedligeholde de månedlige omkostninger. Og ja, som sagt, det tager en helvedes masse tid. Så rimelig hurtigt derefter besluttede vi os for, at det var ikke noget, vi havde lyst til at gøre lige nu i hvert fald. Når du siger vi, hvem er det? Er det din kone? Min kone, ja. Men arbejder hun også med det? Så? Hun tager sig af boføring. Okay. Ja. Hun betaler regningerne og modtager pengene og så videre. Ja. Sådan back-end, back-office. Yeah. Ja. Ja. Hvor meget arbejder du hver uge? Altså, det kommer an på, hvad du definerer som arbejde. Altså, jeg elsker, hvad jeg laver, så jeg betegner ikke noget som helst af det som arbejde, som sådan. Nej, det er men bortset fra det, jeg brygger nok cirka en normal arbejdsuge, cirka
35-40 timer om ugen måske, og så der går nok snilt en 2-3 timer om dagen med e-mails og andre opdateringer. Mm. Så det løber hurtigt op en 50-60 timer om ugen, tror jeg. Hvordan får du så privatlivet til at hænge sammen? Ja, det er også derfor, at det begynder at blive lidt for meget. Jeg har en lille datter på 17 måneder, og vi har en ny en på vej til mig. Så på daværende tidspunkt skal vi nok til at enten ansætte nogle flere, eller ansætte nogen som helst. Vi har ikke nogen ansat indtil videre. Udlicitere mere arbejde, måske outsource lidt mere. Mm. Jeg regner også med, hvis vi starter vores eget bryggeri, så snart det er op at køre, det vil tage lang tid. Men så snart det er op at køre, har jeg nok mere tid til familien. Mm. Der er en fyr, der hedder SP Guy, der spørger, jeg vil gerne vide, hvordan Søren, om du har et specielt tip til at nå alt. Jeg synes, jeg er ved at gå under i arbejde, selvom jeg outsource til 6 mennesker, føler jeg, at der er langt til en 4 timers arbejdsdag. Jeg ved ikke, hvorfor han tror, du er ekspert i det, men spørgsmålet her med at brække videre. Nej, altså det eneste, du kan gøre, det er outsource. Og det er altså, som sagt, ja, det er også det, vi har tænkt os at gøre til at starte med. Og hvis vi får vores eget bryggeri, så vil vi outsource det lokale til en brygger, som vi vil så ansætte, ikke? Og så håber jeg så på daværende tidspunkt, måske vi kan nedskalere til 4 timer. Er du så ikke bange for, at du slipper et arbejde, du godt kan lide? Jo, men altså, jeg kan jo bare gøre så meget, som jeg har lyst til, eller så meget, som jeg har tid til. Men altså, det er meget fleksibelt. Altså, jeg kan arbejde, når jeg har lyst, eller når jeg har tid, og vi kan tage lange weekender og tage på camping og så videre. Så det er nok mere et spørgsmål om at være fleksibel i sin arbejdsdag. Og lave arbejde, når du har tid til at gøre det. Mm. Og når familien sover måske. Mm. Så du kan bare skære søvnen ud. Jeg vil lige sidde og tænke på 8 Wire. Hvor kommer det fra? Det er 8 Wire, the number 8 wire, er et stykke ståltråd, som New Zealanderne har brugt meget til at reparere ting med. Og det har gennem årene har det udviklet sig til at være en del af deres mentalitet, the number 8 wire mentality, kalder de det. Det kom simpelthen af, at New Zealand er så langt væk, så det var meget svært at få reservedel, præcis, ja. Hvis din bil gik i stykker, så kunne du ikke få en reservedel. Så tog du 8 wire, og så satte du motoren fast igen. Præcis, ja. Ja. Så det er sådan lidt a la gaffatape eller sådan noget lignende. Præcis, ja. Hver eneste gang, jeg snakker med en amerikaner og fortæller ham historien, så er han like, oh, it's like duct tape. Yeah. It's exactly like duct tape. Yeah. Lige præcis. Yeah. Gaffatape. Du kan reparere alt med gaffatape, uden undtagelse. Yeah. Men altså, det er sådan, det er, altså, det er en del af hele deres mentalitet, at de er så langt væk, at de bliver nødt til at tage sig af dem selv og fikse ting så godt som de kan med hvad de har til hånden. Ja, og det var sådan for at forankre øllen lokalt, altså med et lokalt navn. Ja, men det, vi synes også, at det passede meget godt med, hvad vi lavede, fordi vi havde ikke pengene eller tiden til at starte et rigtigt bryggeri op, så vi måtte bare gøre det med hvad vi havde til hånden. Ja. Hvilke fejl har du? Har du begået nogle fejl, som du, altså noget, du ville have gjort anderledes, når du tænker tilbage? Ja, det har jeg sikkert, og det er sikkert en fejl, at jeg ikke kan sidde her og identificere mig. For jeg har helt sikkert begået nogle fejl, men noget, du kommer i tanke over? Der er ikke noget, der har været stort, nej. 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 Det er meget godt gået. Jeg har været heldig. Nej, der er ikke så meget, der hedder held. Det var sikkert planlagt det godt. Har du stødt på nogle udfordringer på vejen, hvor du tvivlede og var ved at give op måske? Eller tænkte, er det en god idé? Nej, nej. Nej, fordi at, som sagt, altså, vi har aldrig rigtig haft en investering, som vi kunne miste. Vi har altid haft råd til at gøre det. Og det har altid bare været, altså, for hver øl, vi sælger, der laver vi profit. Det er ikke sådan, vi bliver nødt til at sælge 100.000 liter om året, før vi begynder at lave en profit, er alt før det er underskud. Mm. Så på den måde har det har været utrolig smertefrit at gøre det. Har du også haft sådan en pokerspillet om, at hvis det går galt, så kan du altid tjene penge på det, eller hvordan? Ja, vi kan altid tjene en håndør, altså. Ja. Ja. Spiller du stadigvæk? Ikke særlig meget, ikke særlig meget. Jeg spiller... Der er de nystillandske mesterskaber, som jeg spiller hvert år. Men bortset fra det, er det ikke særlig meget for spillet.
Hvad er det, der driver dig i dagligdagen? Det er et godt spørgsmål. Jeg kan godt lide, hvad jeg laver. Lidenskab, kan man kalde det. Mm. Jeg er glad for at lave det, jeg laver, så det er meget nemt. Hvornår er du glad? Altså, hvordan, når du arbejder, hvad er det, der gør dig glad? Er det processen, eller er det at se folk smage din øl, eller hvad er det, der, hvor er det, der giver folk, du får et kick? Ja, altså, processen kan jeg meget godt lide. Det er, altså, jeg må have brugt 500 bachelorhand indtil videre, og jeg nyder det hver gang. Jeg har aldrig været træt af at være her. Det er kedeligt at stoppe de samme. Altså, jeg er i den utrolig heldige situation, at det eneste, jeg laver, det er det sjove. Jeg laver øl, og så er der andre folk, der er det heller på flask. Og det er den trælste side af mønten, og hælde det på flask, og pakke det på paller i papkasser og sende det ud af døren. Det er den kedelige del. Og sælge det er også den kedelige del. Det slipper jeg heldigvis også for. Så det eneste, jeg laver, det er det, jeg rigtig godt kan lide. Det er bare brygte. Ja. Men det er, altså, når, hvis du så kommer forbi en pop, og du ser en, der står og skænker ind i dine øl og sidder med den, hvad med det? Det er man selvfølgelig glad for. Så går der ikke lige ind og siger, at du går klar over, at... Nej, det gør jeg ikke. Jeg er forholdsvis generet, når der kommer til den slags. Så det er ikke noget, jeg går rundt og blærer mig med, nej. Det er meget forskelligt, hvad iværksætter har som drivkraft. Rigtig mange har det der med stoltheden af at se, at deres produkt bliver brugt, men det virker som om, at du er meget glad for selve processen. Ja, men jeg er selvfølgelig også glad for at se, at folk godt kan lide det. Jeg går tit logger om på ratebeer.com og ser, hvad folk skriver om vores øl, og det er som regel gode ting. Det gør mig selvfølgelig glad. Du har vundet noget med, du har vundet en titel som bedste brygmester, eller hvordan var det? Ja, vi sidste år vandt vi, hvad kan man kalde det, New Zealand's mesterskab i bryg, kan man måske kalde det. Ja. Det er en stor konkurrence, hvor bryggerier fra hele verden putter øl i konkurrencen, og de bliver så bedømt, får en score, og så... Så det er også øl ude fra udlandet? Ja. Så får man medaljer, og der er to, altså der er titler til måske 20 forskellige ølkategorier. Og så den overordnede titel er det bedste bryggeri i New Zealand og det bedste internationale bryggeri. Og vi vandt så det bedste bryggeri i New Zealand. Det lyder meget prestigefyldt. Det er det også, ja. Det må være en god dag. Ja. Og forleden Red Beer, som jeg har snakket om før, har en årlig best of konkurrence, hvor de simpelthen bare tager de tager simpelthen bare alle scorene, som der er kommet ind de sidste 12 måneder, og så siger de, at det her, det var den bedste øl. Mm. Og der havde vi i kategorien Australien og New Zealand, der havde vi 6 øl i top 10. Og vi var det bedste bryggeri i den sydlige halvkugle. Det var sgu flot. Så, hvor mange forskellige øl laver du? Det er et godt spørgsmål. Vi har 6-7 stykker i vores permanente range, og så laver vi så mange sæsonøl, som vi har plads til. Sidste år i konkurrencen, der vi havde 12 øl i konkurrencen. Og i år har vi nok næsten 20, tror jeg. Wow. Så det er en helt forskellig øl, vi laver. Hvor får du inspirationen fra til opskrift? Er det noget, du finder på nettet, eller noget, du eksperimenterer frem og tilbage til? Jeg drikker andre øl, som andre bryggerier har lavet, og jeg tænker over dem, og jeg tænker, hvordan kan du lave dem bedre. Jeg brygger stadigvæk hjemme i garagen, så der tester... Det er eksperimenteret? Ja, der eksperimenterer med nye humler, eller nye gærtyper, eller nye malttyper. Ja, så går det bare slag i slag derfra. Det er en meget kreativ proces. Mm. Hvad er det bedste, du har gjort for din virksomhed i sidste års tid? Det er svært at nævne en enkelt ting, men altså, det bedste, der er sket, er nok, at vi vandt den store konkurrence. Men jeg tænker på, hvad er det bedste, hvis du sætter ned og siger, det var fandme godt, jeg outsourcede, det var måske det? Eller? Ja, det synes jeg er en rigtig god idé, fordi at, for det første, så giver det mig plads til at lave flere forskellige øl her, mere kreative øl. Og det er det, vores kunder godt kan lide, at det er kreativt, der kommer ud. Hvis vi bare sagde, nej, det her, det er så godt, som det bliver. Vi har 5 permanente øl nu, og det er det eneste, vi laver. Jeg tror ikke, det vil gå så længe, før at vi ikke vil lave mere øl. Det vil i hvert fald gå ned ad bakke. Hvis ikke der kommer noget nyt, som kunden kan prøve, så begynder de at kede sig. Og så er det ikke
så er det ikke så cool længere. Mm. Det er ikke grænsebrydende længere. Og andre bryggerier vil simpelthen bare gøre det i stedet for, og så vi kun går over til de bryggerier. Som så jeg kan sætte mere big scale på og gøre det billigere? Eller? Ja. Eller ja. Altså, øl er ikke en statisk enhed, det udvikler sig hele tiden. Mm. Fordi at det er så kreativt et produkt, at det kan altid gøres bedre. Og jeg laver heller ikke, altså det, når jeg brygger øl, selvom det er en øl, jeg har brygget før, så laver jeg det næsten aldrig på samme måde, som jeg gjorde sidste gang. Jeg prøver altid på at gøre det lidt bedre hver gang. Mm. Prøver at tilsætte lidt mere humle der, lidt mere malt der, eller lidt mindre humle, eller lidt mindre malt. Selvom jeg køber to forskellige, to af de samme flasker, der er 3 måneder imellem, så kan de godt være forskellige. Ja, ja, det, kan, ja det vil de næsten helt sikkert være. Ja. Om ikke andet, så alderen, 3 måneders alder på en mikrobryg er rimelig lang tid. Og, fordi det er ikke mikrofiltreret, og det er ikke pasteuriseret, så det udvikler sig i flasken. Ja. Til det gode eller det dårlige? Til at starte med er det til det gode, men efterhånden så bliver det til det dårlige. Mm. Ja. Hvor går du så ind for at finde... Jeg skal lige... Ja, selvfølgelig. Så sidder vi lige og... Søren skulle ind og lave nogle justeringer med et eller andet derinde. Det, jeg synes, der er spændende her, det er, at Søren er rimelig anderledes i forhold til mange af de andre iværksættere. Det er tydeligvis ikke så meget pengene, det drejer sig om, eller afsætning, eller... Jeg vil sige, selvfølgelig er der stolthed ved at se, at produktet bliver brugt, men det er helt klart en mere nørdet tilgang end den gennemsnitlige. Altså det her, det er fagmanden, nørden, om man så må sige, nørd, det er kærlig men, hvor man ser, at interessen for selve produktet er meget stor. Det kan vi snakke sammen, det kan vi lige tage lidt senere. Jeg sad lige fyldt tiden lidt ud her. Hvor går du hen for at blive klogere? Altså, hvor går du hen og finder inspiration? Altså, du sagde, at så drak du forskellige øl. Hvor finder du dem henne? Supermarkedet. Ja, man kan købe. Der må være grænser for. Nu har jeg været på New Zealandske supermarked. Det er jo ikke ligesom at gå til på shopping i USA. Jo. Nej, det er klart, at der er, altså, nogle supermarkeder har meget, meget begrænset udvalg af mikrobryg. Det lokale supermarked har et rigtig godt udvalg. Og de får også mange importøl ind fra USA og Europa. Jeg kan bestille dem online. Der, det gør du så? Altså. Ja. Jeg prøver på at prøve så mange forskellige slags øl, som jeg kan. Mm. Det er meget sjældent, jeg drikker den samme øl 2 gange i træk. Så ja. Og så gør man ligesom med vin, så spørger man det ud bagefter, eller hvordan? Nej, jeg drikker det. Man bliver nødt til det øl er forskelligt for vin, fordi at øl har bitterhed, og man kan ikke rigtig smage bitterheden, før du drikker det. Mm. Det er vigtigt at sluge. Mm. Hvor ser du dig selv og forretning her om 10 år? Hvad er dit drømmescenarie? Hvordan, hvis du selv skulle bestemme, hvordan skulle det så se ud? Det drømmescenarie vil nok være, at vi har vores eget bryggeri, der kører på maks kapacitet, hvad det end er. Det er vigtigt for et bryggeri at køre til næsten fuld kapacitet. Så økonomisk tænker du på? Ja, fordi at, altså, hvis tanken er tom, så betaler du det stadigvæk husleje. Ja, de faste omkostninger er de samme. Ja, ja præcis. Det er klart. Ja. Så jo mere du kan få igennem, jo bedre er det selvfølgelig for forretningen. Og så ja, så jeg håber på, at vi stadigvæk laver grænsebrydende øl, som folk over hele verden er vilde med. Så du kunne godt tænke mig, at det blev så stort, så det blev solgt ud over hele verden? Det gør det jo allerede. Ja. Det skridt er allerede taget. Det er bare et spørgsmål om at udbygge det og vedligeholde det. Mm. Hvilket, som jeg sagde før, kan gøres ved, at du bliver ved med at lave nye forskellige slags øl. Så ja, jeg håber på, at vi har vores eget bryggeri, som der kører uden problemer. Og for at være helt ærlig, så om 10 års tid kunne jeg godt tænke mig at slappe lidt mere af. Så have mere tid til familien, rejse mere. Så vi vil nok have ansat, som der kan køre bryggeriet for os. Og ja, så kan jeg ikke gå på pension, men i hvert fald nedskalere arbejde lidt. Så hvis du scorede kassen for vildt, lad os sige, der kom nogen og købte hele biksen for 1 milliard kroner, hvad vil du så gøre?
Så vi er nok starte med at tage på jordomrejse, for at være helt ærlig. Bare måske tage et år og rejse rundt med familien. Mm. Vi er meget glade for at rejse, men det har ikke været så meget, vi har haft tid til de sidste 2 år. Så vi er begyndt at få kløen, som man kalder det, og komme ud og rejse igen. Ja. Men når du så har rejst jorden rundt et par gange, hvad vil du så? Hvem ved? Ja. Mere øl, eller ja, altså jeg vil i hvert fald altid til en vis grad være involveret i at brygge øl. Det vil jeg ikke stoppe med, tror jeg ikke. Mm. Om så det kun er hjemme i garagen, altså, så vil jeg stadigvæk gøre det. Mm. Eller ja, jeg ved det ikke. Det er svært at sige. Altså, jeg er meget spontan indrettet. Altså, som sagt, det var aldrig en fast plan, at jeg ville emigrere fra Danmark. Og det var aldrig en fast plan, at sådan efter 2,5 år skulle et var at se sådan her ud. Det er bare sådan noget, der sker, og så tager man det, som det kommer. Og gør sit bedste og udvikler det. Ja. Altså, da vi startede op, der skrev jeg der en forretningsplan. For jeg har jo haft erhvervsøkonomi, så jeg vidste godt, at det var en del af gamet, men altså, vi er så langt foran forretningsplanen, at det er ikke noget, jeg har kigget på de sidste 2 år. Så det er utroligt svært at sige. Hvis du skulle lave en ny virksomhed her på New Zealand, og du ikke måtte have noget med øl at gøre, hvad der sikkert er utænkeligt for dig, ser du nogle muligheder på New Zealand, hvor du siger, at det den slags virksomhed kunne være spændende at lave? Altså, jeg er meget glad for, bortset fra at lave øl, så er jeg også meget glad for at lave alle andre former for mad. Jeg har et par idéer i hovedet om at måske lave et godt bageri, måske en hel kæde af gode bagerier. Jeg kan godt lide at være involveret i mad, der smager bedre end det, som man normalt kan købe. Og have bedre kvalitet og så videre. Så det vil nok helt sikkert være noget inden for fødevareindustrien, tror jeg. Hvis du skulle give godt råd til nogle danske iværksættere, der vil starte virksomhed op på New Zealand, er der et eller andet, du vil sige, der er vigtigt? Jeg tror ikke, der er noget, der er specielt vigtigere her, end det er alle andre steder. Altså, hvis du har en god idé, det skal selvfølgelig passe til mentaliteten for folk. Så altså, man skal gøre sit benarbejde først. Man kan ikke bare sidde i Danmark og sige, nu vil jeg tage til New Zealand og starte en virksomhed. Og sælge, jeg ved ikke, hvad det kunne være. Altså, man bliver nødt til ligesom at komme ned og se, om det er rent faktisk. Hvis du så bare siger, okay, hvis vi så glemmer New Zealand et øjeblik, og der kom en ung iværksætter til dig og sagde, Søren, må du være noget, du har lavet noget, der er blevet rigtig godt og fornuftigt. Kan du ikke give mig et par gode råd til, hvis jeg vil gerne starte op med bla bla, hvad er vigtigt som iværksætter? Jeg tror, det er vigtigt, at du har lidenskab for, hvad du laver. Hvis du selv tror på, hvad du laver, og du laver det bedste, du kan, og det rent faktisk er godt, så skal det nok selv. Man bliver nødt til bare at lave, hvad man godt kan lide. Fordi at hvis du laver, hvad du godt kan lide, så laver du det også rigtig, rigtig godt. Hvis du laver noget, som du ikke er synderligt interesseret i, bare fordi du tror, at der er gode penge i det, så tror jeg ikke, at du kommer nogen vej. Du bliver nødt til at gøre, hvad du kan lide. Men du skal selvfølgelig også være sikker på, du skal nok have en god idé om, at det rent faktisk er noget, som andre folk også kan lide. Fordi hvis du er den eneste person, der kan lide det, så kommer det selvfølgelig ikke nogen vej. Er der noget, jeg kan spørge dig? Det ved jeg ikke. Et eller andet, som du tænker, det kan jeg godt at sige. Hvad giver du en bajer? Ja, selvfølgelig. Tusind tak. Det var skide hyggeligt. Spændende. Purchase the bottle twice for CO2. When the CO2 comes out and the beer starts coming in, so it's like a counter pressure fill. And then once it comes, the fill head will come back up, it'll index again. And there's caps at the back, come down and cap the bottle straight afterwards before the foam goes down, so no oxygen gets into the bottle. And then basically they go down the track and into a box. Here we've got our rinse station, so we rinse the bottles first to sanitize. And how many can you do per hour? 3 foam mil. It depends on how it's working. It depends on temperatures and things like that.
On a normal flight with a mill, on a good day, we can probably do, we fill the average of a row of four every 5 seconds. So, yeah, we've got quite a bit of an hour. We usually do about 90 dozen in about an hour and a half. Det er et lille udsnit af, hvad vi laver. Sesam er en belgisk inspireret øl, men det er en meget... jeg kan godt lide at sige, at vores øl er New World. Så det er øl, der er inspireret af klassiske ølstiler. Mm. Men med et meget, meget moderne twist. Og det her det er så en belgisk øl, der er meget mere humlet end belgisk øl normalt er. Så det smager en helt lidt mere. Ja. Hayward er vores sommerøl, så det er vores seasonal for tiden. Det er en hvedeøl, men igen, det er ikke en tysk Hefeweizen eller en belgisk witbier. Det er sådan lidt en unik øl, jeg har udviklet. Men det er en hvedeøl, så folk kan stadigvæk smage hveden. Ice Stout er en Imperial Stout. Så det er normal stout, der cirka er blevet fordoblet. Den er 10% alkohol. Det er en øl, som jeg er god til at drikke efter kaffen. Som et nightcap. Ja. Det er sådan en tung... stor og robust tung. Ja. Det er ikke sådan en morgenbajer. Nej. Og dog, den smager meget af kaffe og chokolade og så videre. Så det er faktisk en meget behagelig øl at drikke om morgenen. Hvis man ikke skal lave noget den dag. Mm. Skal i hvert fald gå ud og købe bil bagefter. Batch 18 var en øl, vi lavede i december 2010. For at fejre, at vi havde lavet 18 bryg. Og det er sådan lidt sygt, det er jeg godt klar over. Men vi, altså 8 er selvfølgelig vores lykketal. Så vi ville have lavet noget ved batch nummer 8. Men vi havde ikke tid til det. Vi skulle lave de øl, som folk de skreg efter, så det gjorde vi i stedet for. Og så lavede vi Bash 18 i stedet for. Hvem finder på etiketterne og det? Hvor kommer det fra? Vi har, grafiske designer, som der arbejder for os. Okay. Så vi siger, jeg har lavet en stout for eksempel. For eksempel en stout her, så jeg har lavet en stout. Etiketten skal være sort, og så skal du bare holde det så minimalistisk, som du overhovedet kan. Så du har sådan en idé op i dit hoved om, hvad du godt kunne tænke dig, og så formidler du det til der sidder og designer lidt på det. Yeah. Og den her Saison, sagde jeg, det passer godt til sådan lidt høfarver. Saison traditionelt er en øl, der er brygget af belgiske og franske farmere, gårdejere, for 100 år siden. Mm. Så det er en... hvad vi på engelsk kalder en farmhouse ale. Så jeg tænkte, noget, der ligner hø, vil være godt. Så jeg lavede den sådan høfarvet. Ja. Og det var så det, de kom op med, og det kunne vi meget godt lide. Ja. Hvilken vil være god at smage lige nu? Det er måske ud af den. Ja, vi vil nok sige den der. Det er sådan den, der passer bedst, nu der vil være frokosttid. Og... ja. Skal jeg finde et glas? De her øl fik alle sammen medaljer. Det var guldmedaljen, sølvmedaljen og bronzemedaljen. Wow. Den her havde vi ikke på derværende tidspunkt, men det har vi nu. Nej. Så man siger, man kan ikke vælge mellem sine børn, siger ja, præcis. Det er et spørgsmål, jeg bliver spurgt meget ofte, men nej. Det kommer an på, hvad tid det er på dagen. Det kunne godt være, det smager godt alligevel. Selvom tryk, du, don't get your expectations too high. Skål. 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 Flot farve. Ja, den smager noget. Der er ikke meget Carlsberg over den. Nej. Og det er den letteste øl, vi laver. Både i stykker og i smag. Ja. Altså, vi laver mange øl, der er rigtig stærk. Den her for eksempel er 12,5%. Hold op. Men det er ikke fordi, at man skal blive fuld af det. Det er fordi, at jo flere ingredienser, du putter i, jo mere smag får du. Og jo mere alkohol får du også. Mm. Så det er for at maximere smagen, at vi laver store øl. Det er sådan ølens svar på Amarone eller sådan noget. Ja, præcis. Ja. Det er dejligt glas øl. Du bliver aldrig træt af at drikke øl? Ja, til. Jeg drikker også vin og andre ting, men det er helt sikkert øl, jeg drikker mest af.
Og øl, det tager man ikke at svøvle rundt i glasset? Eller jo, hvad? Det kan man godt. Lugt til det. Det er noget med, øl er mere komplekst end vin, ikke? I duft og smag. Er der ikke noget med, at der er flere nuancer? Det tror jeg. Det tror jeg. Men det er ikke noget, jeg er ekspert i. Jeg kan godt lide at sige, at øl er i hvert fald mere komplekst at lave. Der er flere muligheder for at være kreativ, end der er i vin. Altså, vi blander malt og humle og gær. Og der er 100 forskellige slags malt og 100 forskellige slags humle og 100 forskellige slags gær. Så det kan man så gange op, og så er der en million forskellige slags øl, du kan lave. Mikrobryggerier, hvis man skal udforske alle de muligheder. Det var så Søren Eriksson. I baggrunden så ser du, den bil, vi kører rundt i. Ikke fordi det har skidt med sagen at gøre. Det kunne være, du er blevet nysgerrig med alt det rejseri, vi har lavet her. Den har vi kørt rundt i her i New Zealand i en 10 dages tid. Nå, Søren er brygmester. Og noget af det, jeg synes er interessant omkring det her, det er den måde. Jeg møder så mange iværksætter, der står og siger, Martin, jeg vil godt simpelthen blive iværksætter, men det koster bla bla bla. Her i går, der havde jeg en på Facebook, der skrev sådan, men det koster 150.000 at starte en virksomhed osv. osv. Og det er noget plader, og jeg synes, det er synd, at så mange iværksætter har den der tossede idé med, at det nødvendigvis koster en masse. Det er klart, skal man lave en medicinalvirksomhed eller noget, så kan det være, at det koster mange penge. Men det er nok også de færreste iværksætter, der starter op med den drøm, ikke? Søren har gjort det geniale, at han rider på ryggen af et andet bryggeri. Står der har en drøm, hvem siger, at du skal have et hestestutteri, fordi du skal til at arbejde med heste, eller du skal have et bryggeri for at brygge øl. Det der med at sætte dig ned og tænke, okay, er der et eller andet, jeg kan gøre for at komme i gang med min drøm? En af de mest fantastiske historier, jeg kender, var stadigvæk en pige, der rejste op under et foredrag, eller efter et foredrag, og fortalte sådan en skole med 500 elever, hvordan hun havde lavet en negleklinik ved at købe et apparat for sin konfirmationspenge, så jeg tror det 15.000 kroner, og så har hun lånt den lokale frisørs baglokale hver lørdag, og derfor har hun en negleklinik. Ja, mange andre ville have sagt, nej, jeg har ikke råd til en nejeklinik, jeg har ikke råd til at lege et lokale, jeg kan ikke stå der hele tiden, jeg kan ikke det hele. Andre, som godt kunne tænke sig at brygge øl som Søren, ville sige, hvordan skulle jeg få råd til ståltanke og ladehal og have det stående i, og flasketapningsindlæg og videre. Men Søren har da ikke ladet sig stoppe. Han har gjort det eneste rigtige og fornuftige, det er gå ned og finde et mikrobryggeri, tage ansættelse, det er arbejde 3 måneder hårdt, vise dem, at der er krudt og nosser i ham, få the basics på plads, og så få stille og roligt møde sig ind, og så få lidt kapacitet til sin egen ting. Og i dag, der kunne Søren altså leve af at sælge øl omkring i verden. Og lurer mig, om man ikke om nogle år har sparet penge nok op til at kunne lave sit eget bryggeri, hvis han overhovedet er løs. Så jeg synes, den fedeste lærdom i det her med Søren, og der er mange gode ting i det her, det er det der med, lad dig være med at blive slået ud med hensyn til pengene, kære værk. Så lad dig være med det. Tænk nu kreativt, og lad være med at bruge pengene som en kreativ undskyldning for ikke at komme i gang. Kig på Søren. Søren har et bryggeri. Det kunne du også få. Du kunne også komme i gang med noget andet. Det kræver bare, at du tænker lov, hvordan du gør det. Kan du have det rigtig godt, indtil vi ses næste gang.